Søndag den 20. marts slår vi igen dørene op til Divers Event i Tommerup-hallerne. En hel dag med fokus på dykning, udstyr, mødet med dykkerkammerater, de gode historier og interessante foredrag. Vi har igen i år samlet nogle foredragsholdere, der har noget på hjertet. Du kan blandt andet møde Mark Elliott, der har gennemført et dyk til hele 313 meters dybde. Derudover kan du også møde Stig Thornson, eller Indianerstig, som han også kaldes. Han kommer og fortæller historien om dengang, man hævede den tyske ubåd U-534, en kæmpe på ca. 1000 tons. Rigtig mange af verdens bedste udstyrsproducenter deltager i Divers Event og viser deres nyeste udstyr frem. Du finder udstyr til alle niveauer af dykning, og du kan få råd og vejledning og svar på dine spørgsmål. Har du endnu ikke oplevet den fantastiske fornemmelse ved at trække vejret under vand, så har du igen i år mulighed for et prøvedyk i den tilstødende svømmehal. Her står erfarne instruktører og divemaster klar med udstyr og vejledning til at give dig en rigtig god oplevelse. Du kan købe billetter til Divers Event på diving2000.com fra den 20. januar. Det koster kun en flad 50'er, og hvis du vil prøve dykningens fantastiske verden i svømmehallen, koster det også 50 kroner. Hold dig opdateret på Facebook-gruppen Divers Event og på hjemmesiden diversevent.dk, hvor dagens program løbende opdateres. Uanset om du er nybegynder, erfaren eller endnu ikke er startet på din dykkeruddannelse, så er Divers Event noget for dig. Vi ses i Tommerup-hallerne søndag den 20. marts til en dag i dykningens tegn.